Hey. Hej. Det er dig, du er bag. Ja, det er det. Den ser mega fin ud. Ja. Vil du bare have penge på MobilePay? Det vil være super. Jeg har glemt min telefon. Jeg har min pung hen i min bil. Hvis kontanter. Er kontanter okay? Ja. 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 Du kan bare lige flytte den om bag. Ja, okay. Så finder jeg lige pengene. Den er faktisk ret fed. Må jeg ikke beholde den? Nej. Altså, hvorfor ikke? Den er så godt ud ved poolen. Jeg er fuldstændig ligeglad. Den plante skal bare væk. Jamen altså... Nej, Alex. Nu gør du, som jeg siger. Find en skraldespand og så kyl den ud. Hvorfor er det altid dig, der skal bestemme? Fordi du er for dum til at tænke selv. Hvad sker der? Ja, du er ikke død endnu. Hvor er jeg henne? Sid stille. Du rører dig fucking ikke, før jeg beder om det. Jose? Er det dig? Hvorfor gør du det her? Jeg ved det godt. Nej. Jeg ved det ikke. Jeg forstår ikke, hvad du snakker om. Hold nu kæft. Stoffer har sagt det. Og så hvad? Hvad har du? Har du tænkt dig at slå mig fucking ihjel? Nej. Jeg vil gerne se, hvad du siger. Du er jo sindssyg. Er jeg sindssyg? Det er dig, der knipper med din bedste venindes kæreste. Det var ham, der lagde an på mig. Det kunne jeg aldrig finde på. Du har altid taget min kæreste. Og så den ene gang, jeg er sammen med en af dine. Jeg har sgu da ikke taget din kæreste. Det har du ikke. Hvad så med Anton i 6. klasse? Martin i 10. og jeg selvfølgelig William fra HF. Jeg har ikke taget en skid fra dig. Jo, du har. Du gør altid det her. Du er så fucking meget oppe i røven på dig selv, at du ikke kan se, hvor egoistisk du er. Og ja, I havde lige været op af skændens. Du ville smide hans fodboldtrøjer ud. Ja, men... Og så skrev han til mig. Og så tog vi en enkelt øl hjemme hos mig, og så... Ja, jeg er selvfølgelig ked af, at jeg ikke har været en bedre veninde, men... Jamen, jeg skulle selvfølgelig bare klaske om en. Jeg går lige og tager noget luft, og så når jeg kommer tilbage, så kan vi køre det hjem. Du skal bare beholde den der på. Du skal fucking beholde den på, kan du fatte det? Jamen, hun sagde, det var okay. Det er lyder. Nej, hun sagde, det var okay. Du skal fucking gøre det, siger.
Hvorfor? Alex! Hvad er du gang i? Hvad har du gjort? Du er sindssyg! Helt ærligt, er du fucking! Hvad fuck har du gang i, altså?